Goddag, goddag, og vi skal spille noget Egg Wars i dag, men for at det ikke bliver helt kedeligt, så har jeg en lille gæst med. Hej, det er mig. Hvorfor fanden har jeg taget ham her? Nå, Du kunne have valgt Niklas HH03, men du valgte mig. ja okay. Og vi skal finde en server. Jeg aner ikke, hvordan det fungerer. Jeg har aldrig nogensinde spillet Egg Wars før. før. Hvor de er lobby, og hvor der er sådan okay mange på. Vi tager... Hvad fanden? Lobby. Kom herover, kom her. En lobby. Hvorhen er du? Ja. Der. Vi tager den der, fordi der er der 2 på. Okay, Den her. tror jeg ved det. Ja, Og vi skal sørge for at komme på samme team. Og det, jeg ved ikke, om man kan vælge den her. Teams, ja. Jeg kan godt lide grøn. Okay, så er vi grøn. Jeg kan godt lide grøn. Så er vi begge 2 grønne. Perfekt. Kids. Jeg har aldrig spillet på den her server før, skal I huske. Men Altså, jeg har aldrig spillet Egg Wars før, så. ja, selvfølgelig. Du skal lige vælge et kit. Det er de 2 første, du kan vælge. Jeg kan godt lide fight, men jeg kan også godt lide build. Så hvis du fighter, så vil det være Okay. perfekt. Okay. Egg Wars. Jeg er derude i kender det sikkert allerede, men det gør Kasper ikke. Nej, for jeg Egg Wars, det har ikke handler spillet at No shit. du kan se, Kasper, hvis du kigger ned, Ja, så kan vi se, der er øer hernede. det er ligesom Skywars, eller hvad? Så skal man bare og kaste så æg, er der eller hvad? et æg. Nej, der er et æg på hver ø. Og hver ø tilhører et hold. Inde i midten, der er en stor ø. Der kan man finde ting. Så er sådan nogle diamonds og jern og guld og sådan noget. Og så har man generators på øen. Som, Det skal nok blive sjovt, vi prøvede det undervejs. ja. Og så det handler simpelthen om, at vi skal beskytte vores æg. Og jeg skal nok få fat i de der generator ting og sådan noget. Vi begynder nu. Okay, okay, vi har en på vores hold. Yeah, det er Alex. Eller skinnet af Alex. Det her, det betyder bare allerede på, at det er ny og noob. Måske. Prøv, han er ikke engang kommet på det tidspunkt, hvor Steve var normal. Kasper, det er ligesom dig. Herovre der har vi en generator, Kasper. Generator. Generator, ja. Iron. Click to open. Fedt nok. Spawns. Type Så vi iron. generator ind. Og så skal vi bruge 20 iron ingots. Og nu skal vi lige finde vores guldgenerator. Den er herovre. Den er ikke i gang. Den er broken. Vi skal bruge noget guld. Vi skal bruge 50 iron ingots. Og så har vi også en diamant. Den er heroppe. Der skal vi bruge diamanter for at få den. Og det kan vi først få. Jeg har 20 ingots nu. Hvad skal jeg med det? 20 ingots. Den skal du ikke lige bruge til noget. Kunne jeg ikke har vi op vores det? æg. Det skal vi virkelig beskytte. Fucking der. Så derfor så vil jeg lige lidt rundt om. Nej, lad være. Og, De må ikke tage vores æg. folk må ikke komme her. Nej, det er virkelig vigtigt. Så man skal bare skal man bare slå på det, altså. Skal vi bare slå på det, og så? Ja, et par gange eller sådan noget. Og så får de så flække. Ja, okay. Can I have some iron? Guys. Okay. Jeg er nærmest til, fordi så er der en villager, tror Nej, du giver mig min iron bark nu. Kasper, herover. Giv mig 9 iron bark nu. Kasper? Prøv, jeg mangler 8, så har jeg. Okay, kom lige her. Kom. Herover er der en shop. Det er meget vigtigt. Her kan I nemlig købe ting. Og jeg vil lige købe et våben. Okay, jeg skal bruge 20 iron ingots, så kan jeg købe et våben. Må jeg ikke bare lige få de sidste 5, jeg mangler, altså? Jamen, det kan du godt tage herover. Og jeg tænker at opgradere en af dem her. Jeg tænker på at gå op til den her guld der, fordi jeg kan godt lide det må du meget... nej, det du gør, det er, at Jo, vi skal have købt en hel masse blokke, og så skal du, ligesom du er fighter, så du skal ind i midten og skaffe nogle diamonds. Må jeg ikke opgradere den her guldting? Hvordan starter jeg den her guldting? Det gør du ved at have 50 iron bars. Eller ingots. Og, sådan. Jeg faldt ned. Ja, jeg er allerede død. Ja, nej, det er rigtigt. Vi respawner, så længe vores æg er i live. Tragisk. Hvis vores æg ikke er i live, så respawner vi ikke. Så handler det jo for de andre ligesom om at smadre hele vores hold. Så det er jo... Andreas, jeg bliver nødt til at sige no shit. Så snart et helt hold... Sådan der, nu har jeg... så har
så er det blevet udryddet, og så har de tabt. Fedt nok. Ja. Blaze Rod. Okay. Hvad? Og Golding Guts. Okay, nu har jeg ligesom og det er derfor, de giver så godt. Jeg går lige over og tager en hel masse Golding Guts. Det er virkelig lang tid. Jeg har næsten ikke spillet i 1,10 endnu, så derfor så er det virkelig svært for mig at vende mig til, at man hopper automatisk. Du er godt klar, at du kan slå det fra, ikke? Nej. Okay, Team Red, det er ikke også godt. Okay, jeg var lige bange for det også af en grund. Okay, Kasper, du beskytter vores æg. Vi er Team Grøn, fordi Team Grøn, de beskytter vores æg. Okay. Mega. Det er meget vigtigt, at du gør det. Jeg har 50 jern, altså. Hvad skal jeg går bare over og købe nogle ting for det. Ja, det gør du. Og jeg tror, jeg skal have noget med. Jeg begynder sådan, sulte. Du må også godt give noget til mig, forresten. Mind your own business. Vil du ikke give noget til mig? Nej. Kan du slet ikke lide mig længere? Er vi slet ikke venner? Nej. Hvorfor lavede du så et spejlæg til mig tidligere? Det er vi ikke er venner. Det er underligt. Jeg kan ikke... Fordi spejlæg er godt, og jeg gerne vil... Du vil gerne dele lækkerheden med resten af verden. Okay, det er måske alligevel lidt overdrevet sagt. Hvad fanden? Okay, det var bare dig. Jeg tror, der kom det en anden sådan, psykopat over til os. Det kunne da også sagtens have kommet. Men det er jo også nogenlunde det samme. Har du 7 guld? Jeg har 6. Ja, det er nok. Drop dem alle. Men Kasper... Sådan. Nu er vores guldmaskine i level 2. Okay, men Kasper, kan du ikke se, om du kan komme... har du armor? Ja, det har du. Kan du så ikke se, om du kan komme ind til midten? Jeg køber lige noget mere armor og nogle blocks. Men Kasper, kan du ikke se, om du kan komme ind til midten? Jo, det skal jeg nok. Fordi det vil være hjælpe os, og du skal bare have fat i noget diamant. De ligger i kisterne. Der er generator derinde, hedder det. Og så kan du få fat i noget diamant og sådan. Okay, jeg skal bare lige have noget, svær. Svær? Den der Blaze Rod vil jeg gerne have. Altså, jeg har Blaze Rod, men svær er bedre, vil jeg nok sige. Ja, men jeg tager bare begge dele. Jeg vil nok sige, svær sikkert bedre. Ja, jeg har taget også guldsvær her, Sharpness 1. Så har du sådan, altså Blaze Rod kan jo... Ja, den køber jeg lige hurtigt. Jeg er så bange. Det er så mega skræmmende. Nej, så mange, der er stadig 2, altså. Må jeg lige få noget jern hurtigt? Ja, Kasper. Okay, det kommer et like. Beskyt vores æg. Okay, så bygger jeg sådan noget. 12 guld. 12 guld. Hvad har vi ellers herinde? 10 diamonds, det er alligevel ret ude. Bare lige for sådan, vi kan få totalt meget jern, så har jeg bare lige lavet en af dem, vores iron generator til level 3 med noget guld. Det er helt fint. Det må du godt. Tak. Kasper, kan du ikke beskytte ægget? Det kunne godt være, jeg skulle. Fordi... Jeg kan se, at de andre begynder sådan... Ja, vi er de sidste. Vi er de sidste tilbage. Yay. Kasper, hvad synes du om Andreas, jeg er bange. Jeg kan ikke lide at dø. Nej, hvad synes du om man banner i din video, Kasper? Må man godt det? Ja da. Okay. Ej, du der cheater lot. Det gør jeg nemlig ikke i min video, fordi det er ikke så fedt. Ej, du der cheater lot. Ja, det kan jeg høre, fordi mens du siger det. Okay, Kasper. Andreas, det var det min pointe var. Ja, præcis. Kasper, de kommer over til os. Kasper. Allah Akbar. Nej, det er ondt. Det må man ikke. Kasper, vi skal nok bakke ham ned. Det klarer jeg. Okay. Men Kasper, pas på. Det er farligt. Blås er væk. Ja. Og de er de eneste. Ja. Og hvad er vores... Hvor er vores bro henne? Er hun... Jeg kalder hende hun, fordi... Yay! Alex er væk. Nej, men det er fordi... Hun er sikkert inde og skaffe diamonds. Yay! Hun er væk. Nej, der kommer en og smadrer vores æg. Hvad fanden? Yes! Vi dræbte ham. Yes! Hold da ude, mand. Okay. Jeg går lige op og skaffer nogle flere blocks. Jeg donerer lige til ham. 1 jern. Rest in peace. Okay. Wow! Holy shit, jeg har 2 stak jern på mig. Ja, jeg har over 2 stacks. Okay. Nu har jeg 50 sandstone. Så nu begynder jeg sådan ligesom. Okay, kan du ikke bygge lidt vej, så får Nej, der kommer en til, Kasper. I hate these guys. Har vi ikke en bue? Vi har ikke en bue, vel? Nej, men jeg kan hurtigt få ham ned. Ej, for satan. Nej!
Fik vi ham? Altså, Vi fik ham! det positive er, at de højst kan have en mand tilbage lige nu. Fordi vi har nakket 2 blå. Ja. Yeah. Og der er ikke flere hold tilbage. Altså, jeg har masser af jern, så. Det er fedt, det her. Jeg er glad. Men Så jeg tror, vi har en pretty god chance lige nu. vi har en rimelig god chance. Nu skal vi bare beskytte os selv. Nu er det ikke ægget, vi skal beskytte. Nu er det os selv. Sig til, hvis du ser nogen, okay? Okay. Fordi jeg vil få noget med Problemet er, armor. at vi ikke har en dampgenerator. Jeg skaffer mig lige en bue, Kasper. Det gør jeg også. Jeg er faktisk ok med buen. Okay, jeg har en bue kun. Eller nej, jeg mener, jeg har 2. Jeg kommer til Oh my god. Jeg har 3 stacks jern snart. Det er ikke. Hvor mange har jeg så ikke endnu? Du kan købe. Okay, jeg får lige 20 guld. Jeg vil gerne have en god bue. Sådan der. Kasper. Jeg er så bange. Det er så skræmmende, det her. Skræmmende. Kasper? Jeg synes bare, vi skal plappe fyren ned. Jamen, skal vi ikke... vi skal lige have nogle ting, ikke også? Og så tænker jeg, at vi går ind i midten, og så bare finder dem. Plaffe ham ned. Mhm. Fedt nok. Fordi vi kan jo blive ved. Her. Ved du tilfældigvis, hvor man får pile henne? Det gør det i der, hvor der er buen, archery, og så er det nummer 2. Nå, der. Det koster meget, mand. Det er dyrt. Jeg ser lige, om jeg kan købe et eller andet for de her jernbarer. Altså, Ja, jeg skal have nogle flere pile i hvert fald. jeg tror bare, jeg køber en hel masse endstone, for på den måde kan jeg komme af med det. Ja. Kasper, du kan også se, at de kun har 1 tilbage. Altså, det står der. Hvad? Der står, at de kun har 1 tilbage. 1. 1. Okay, jeg har over Ja, stack sådan pile der. Jeg har bare sådan 7 endstone, så resten har jeg bare. Måske burde de lige få et bedre sværd, den her blaze rod, fordi den skader ingenting. Har jeg ikke fået noget guld, Kasper? Nå, Guld. guld. Hvor meget er det, du skal bruge? Er det ikke 7? Til det bedste sværd, det har jeg. Okay, Kom her. altså det bedste sværd, du kan købe for guld, du kan også få Ja, noget for dig. ja, jamen tag den her. Så, okay, ja, det er lige meget. Bare behold den ekstra. Det er en donation. Okay. Og der er ikke lige nogen, så mangler jeg bare lidt 2, så kan jeg få en hel masse pile. Okay, Kasper. Hvad siger du til, at vi går ind og plaffer dem? Wait a second. Og du skal huske at have købt blocks også. Ja, det er det, jeg Vi lige skal skulle. nemlig lave bro. Det er blocks, og så tror jeg bare, jeg køber en. Jeg køber blocks for resten af mit. Det skal være glasblocks. En masse guld om til sådan der. Så Og så skal vi også have en... Jeg køber også en hakke. Sådan der. Okay, fint nok, så har du en hakke. Jeg har bare købt glas. Jeg skal bare lige have en... Jeg skal bare have noget mere... Det var dejligt. Okay. Vi er... Hvad? Okay, sådan. Vi skal afsted nu, Kasper. Nej, vi skal ej. Vi skal plaffe dem. Okay, jeg kommer og plaffer dem lige om lidt, okay? Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg kan bruge det Vi her er på. gonna plaffing dem. Jeg mangler... Det var overhovedet ikke særlig godt engelsk. Jeg mangler 1 guld. 1 guld, Kasper. Og så har jeg 15 guld. Jeg skal have 10 guld. Så jeg kan få en god pickaxe. Jamen, det er også det. Det er også det, jeg har. Jeg har 5 guld. Det må du godt få. Okay, så kommer jeg nu, tror jeg. Kom, giv den sidste guld her. Sådan der. Her, giv mig 5 guld. Jeg finder nok den der Alex-ting, den er væk. Ja, men det altså... Hun kunne godt nok have hjulpet os. Jeg håbede, hun gik ind efter Diamond, men hun quittede bare. Yay! Jeg er bare glad for, at vi er væk Vi bliver nødt til at gøre noget. Og jeg kommer, okay? Blå har 1 tilbage, og vi skal heller ikke gøre videoen for kedelig, så derfor så burde vi komme ind nu. Boring, okay, boring. Jeg kan ikke lide boring. Okay, Kasper. Vi skal ikke falde ned, okay? Vi må ikke falde ned. Fordi hvis vi falder ned, så dør vi. Okay, det er dig, der har faldet ned en gang i det her game, roligt. Jeg har spillet Skywars, jeg lover det. Æder lige en bøf. Det minder mig om, jeg har brug for mere bøf. Bøf. Det skal jeg også have. Ej, hvor er vi dumme, mand. Bøf. Jeg har stadig 8 tilbage, men jeg køber bare lige en hel del. Bøf. Mad er altid godt. Sådan der, nu har jeg 20 af dem. Jeg har 10. Kasper, så må du skulle give mig noget, hvis... Jeg skal nok give det noget, hvis vi er ved at sulte ihjel her. Ja, okay. Wow. Har videoen blevet, Kasper? Har ingen idé. Fordi vi skal nok ikke lave den over 20 minutter, det er ikke så fedt. Hvorfor ikke?
så gider folk ikke at se den. Det går nok. Vi spiller bare den her runde, det er fint. Altså, ja, og så er der selvfølgelig en gold generator lige herovre. Ja. Og husk at shift heroppe. Ellers falder du ned. Det må man ikke. Det må man ikke. Ved jeg gider ikke shift. En gang der spillede Skywars. Dias! En gang der spillede Skywars, ikke også? Der er Nej, ikke Dias Skywars. her. Hvad hedder vi? Hvad hedder det? Dias. Egg Wars. Kæft, jeg røvler i dag. Hey, der er en her. Kom og hjælp mig. Hjælp mig. Kom. Wow, han er faktisk ret god. Han har ret ordentligt syge ting. Vi har skjoldet, Kasper. Tror jeg. Nej, det har vi ikke. Kasper, jeg mister liv. Hvad med at gå et andet sted hen, så jeg lige kan få lov til at... Du kigger her, og så tager jeg en hel masse fra Dia-Generate. Jeg prøvede at skyde ham, men så ramte jeg det der glas. Det går virkelig dårligt, mand. Hvorfor skulle han være så god, ham den sidste der tilbage? Bare bliv her og hold udkig, okay? Se, hvor han går. Mens jeg stjæler for alle de her Dia-Generatorer. Ja, og så burde vi gå hjem nu, og så få noget mere Dia. Ja, så bare lave totalt Dia, ikke? Ja, og så, men du holder bare ind. Sig til, hvis han kommer imod os. Fordi vi burde faktisk godt kunne klare, hvis vi er to. Han kommer. Kasper! Kommer han? Nej, han sigter stadig med buen. Okay, du skal bare passe på. Dit skjold virker ikke, forresten. Det er heller ikke meningen, at det på. Okay. Jeg kan godt lide, han står bare og sigter med buen. Ja. Jeg sørger bare for at få en hel masse diamanter, så vi ikke bare kommer med... Og så render du lige hurtigt tilbage, ikke også? Nej, vi render begge to hurtigt tilbage. Ja, selvfølgelig. Ellers, altså, vi må ikke splitte os sådan forfærdeligt meget ad. Så, fordi hvis den ene af os dør, så... Jeg er ikke sikker. Han står stadig sigtet. Sig til, hvis han begynder at løbe direkte imod os, altså. Ja, det er det. Jeg tror, han skyder efter dig med sin lille pil lige nu. Wow, den der var close. Okay, Kasper. Okay. Du har 31 dyr. Det kan vi godt bruge. Jamen, altså, Kasper, nu løber vi. Vi løber. Nej, prøv lige. Jeg tager lige nogle ekstra dyr. Han kommer! Kasper, han kommer! Jeg ramte ham! Det er kom, nu løber vi. Jeg ramte ham igen. Stevenson kommer, jeg tager bare lige nogle ekstra diamanter hurtigt. Skynd dig. Kasper, jeg har en diamant. Okay, vi løber. Flygt. Kom, Kasper. Han står stadigvæk og fyrer. Han er langt væk. Oh shit. Der var ikke noget i den her. Hjælp mig. Jeg tror, han er efter mig. Jeg mistede en lille smule liv der. Okay, Kasper. Køb noget for din dia. For helvede. Wow. Okay, han kommer nok snart. Okay, du står og kigger, okay? Det er den mest skræmmende en, jeg har. Det er den mest skræmmende. Nå, det var... Hvad fanden? Nå, du er opgraderet. Okay. Det er den mest skræmmende Egg Wars, jeg nogensinde har spillet den her. Men easy on. Noget jeg var ved at fortælle lige før, for ikke videoen blev specielt kedelig. Så var jeg ved at fortælle en gang, hvor jeg spillede Egg Wars, hvor at, jeg stod på sådan en lille smal bro, vi havde lavet mig og min ven. Og så shiftede jeg, og så blev jeg skudt af en bue. Det var den mest nederen måde at dø på, fordi jeg faldt ned. Det havde været noget andet, hvis nu jeg var blevet skudt af buen, og så det bare havde været sådan, okay, nu døde jeg på grund af, at jeg tog damage, ikke også? Eller der var en, der var kommet med sværd eller sådan noget. Nej, det var ikke det. Det var virkelig fordi, at... Andreas, happens all the time in Skywars. Ja, undskyld. Jeg snakker virkelig meget, men det får ikke at gøre videoen kedelig. Mine videoer, de plejer som regel at være kedelige. Ja, okay, anyway. Jeg tror, vi skal... Jeg aner ikke engang, skal jeg... Hvor fanden er han altså? Står han bare og tager alle diamanterne inde på midten, eller hvad? Jeg tror, han står og venter på os. Altså, på den anden side, han kan ikke blive mere overpowered, vel? Det tror jeg ikke, jeg ved det ikke. Jeg tror, vi har gjort den største fejl, vi nogensinde kunne. Måske. Vi skulle faktisk bare være blevet på midten. Måske... Okay, vi skal have noget... Andreas, vi er nødt til at komme tilbage til midten. Okay, Kasper. Ja, hvad? Jeg skal lige se, hvad jeg kan købe. Jeg har ikke råd til noget. Jeg køber lige et diamantsværd. Jeg tager... Oh my gosh. Hvad? Kom on. Nej,
Der er bare, efter jeg opgraderet vores guldting, der er sådan blevet noget bedre. Ja. Ja, jeg kan forestille mig. Jeg mangler bare lige en, så vi kan faktisk gøre det her. Sådan her, og så skal jeg bare lige, ja, mangler en. Tag lige en guld bare hurtigt. Måske var der lidt flere end en, men... Okay, jeg mangler 2 diamanter, okay. Men jeg tror han... Hvad? Du skal altså ikke bruge diamanterne på noget? Jo, diamantsværd, tænker jeg. Nej, vi skal bare være inde ved midten, og så kan vi opgradere alle de der ting derinde. Ja, Kan du ikke se det? måske. Hvis vi nu opgraderer alt det der, der er derinde, så... Men jeg skal bare lige have nogle flere pile nu. Helt ærligt. Det er bare lige... Okay, jeg fik 8. Okay, jeg har 2 stacks og 8 pile. Det er nok. Men Kasper, Ja. vi så ikke smutte nu? Smut ind. Åh, shit, han kommer! Dræb ham! Shit. Jeg er døde. Yes, yes! Easy win! Hvor langt er vi med videoen? Aner det overhovedet Det kan være, vi kunne nå Okay, 21 minutter. Okay, vi stopper nu. Vel? Gør vi det? Ja, gør vi ikke. Jeg synes ikke, det skal være mere end 20 minutter lange. Så vi eventuelt lave en til, hvis det skulle være. Men Jeg plejer at spille to games i mine mindst. jamen, skal vi ikke... Altså, Okay, fint nok, så holder den her, men der kommer en ny video lige om lidt. Der kommer en ny video bagefter. Så det er 2 videoer i træk. Ja. Hvis I godt kunne lide den her video, Nå ja, okay. Hvad? så skal I huske at like og subscribe. Og hvis der er et eller andet, så kommenter. Og Andreas' kanal kommer til at stå i beskrivelsen, så det bliver meget dejligt. Og hvis I gerne vil se noget mere af mig, som I selvfølgelig hellere vil, så går I ind på min kanal og ser nogle videoer. Jo, vi vil. Nej, det vil de ikke. Farvel. Haha, det vil de ikke. Haha.